Du er færdig nu. Grib. Om for 60. Det er så sindssygt OP at gøre. Velkommen til, vi har fået en kæmpe Star Wars opdatering i Fortnite med sindssygt meget nyt, vi skal ind og tjekke ud i dag. Der er kommet rigtig mange fede Star Wars ting og skins i item shoppen. Vi har fået Mythic Star Wars rummen, gratis ting, man kan låse op for, og meget mere, vi også skal snakke om, så husk at se med i hele videoen. Find dit helt eget super fede GoNJ merch på GoNJBuksen.dk eller tryk på linket i beskrivelsen. Og hvis du starter i lobbyen og så går op til item shoppen, så er der altså kommet alle de her Star Wars skins, og der er også kommet biler, og der er altså rigtig meget at vælge imellem, så der er meget forskelligt. Jeg hvis du kunne tænke nogle af de her skins her, så vil det betyde meget for mig, hvis jeg bruger min kode, så hvis jeg går herned, og så selvom det står der, så lige skriver G-O-L, det er en J, O-N-J, så trykker jeg search, så når flugbilledet kommer, så kan jeg bare trykke cancel, og så støtter jeg altså mig, så reklame for min kode, og mange tak til alle jer, der gør det. Det er mega fedt. Og så i Lego Fortnite, så smækker op til Lego Pass her, så kan altså få det her Chewbacca skin her. Man kan få det helt gratis, hvis man klarer de her forskellige quests, hvis man går herop, kan man se dem. Så kan man altså få skinnet helt gratis. Men hvis der man ikke kan vende, så kan man altså også gå ned og trykke jer op på det. Så for 1400 V-Bucks, så får man skinnet med det samme. Og der er selvfølgelig også en Lego-figur, som ligner utrolig meget. Det er så sejt lavet. Så endelig hop ind i Lego Fortnite og forklare de der quests, sådan, så I kan få skinnet gratis. Og så tænker jeg altså bare, hvis vi skal hoppe ind i et spil, og så kan jeg forklare jer alt andet, der er kommet, og hvad der ellers er ændret. Og så skal vi ellers hoppe med det samme, fordi der freaker faktisk rundt helt dernede. Og som I også kan se, så er altså taget det her Trooper-skin på. Det er et Star Wars-skin. Og så skal vi ellers ned og på Blaster-sag. Jeg har været med førhen, men altså også kommet tilbage igen. Så har vi fået et nyt våben, og så der er selvfølgelig også lysvær. Men jeg er ikke den eneste, der lander her. Altså, jeg to andre. Så det bliver lidt spændende, det her. En, der lander. Hvorhen lander du? Det ved jeg ikke, men den er altså hernede. Der er en shotgun. Hvor er du henne? Der er en, der lander herude. Der. Nice, det var et kill. Der har vi Afraider. Det er så kæreste her. Jeg må lige overleve lidt. Fordi jeg ved, der var en anden, der lander, så jeg skal passe en lille smule på. Så prøv lige at løbe her om bagved først, inden vi tager Darth Vader derovre. Men det ser ikke ud til at loote hernede, så lad os lige gøre det en hurtig gang. Nu der. Jeg kan ikke bygge der. Så er det der med. 62. Det var en nem kill. Og det det er en stormtrooper, der kommer. Jeg skal altså ikke ramme mig alt for meget, fordi så er jeg færdig. Det vil være en dårlig måde at starte ud på medkittet. De skal altså bare efter mig dem der. Jeg har bare én mission, og det er for mig ud. Okay, det var medkittet. Jeg bliver altså nødt til at fight dem nu, men har jeg skud nok? Det ved jeg ikke. Vi får jer ud først. For dig. Nice. Så skal vi lige have din blaster. Kom så. Super. Så skal jeg Afraider ud. Han ligner ikke en, der er så nem at få ud, men vi må prøve på det. Altså rimelig meget liv. Vi får prøve de her flowberry. Starter altså hårdt ud fra start af. Jeg kan lige være død nu. Men han blokerer altså skuddene sådan rimelig godt. Og så? Jeg skal passe så meget på. Der fik jeg ham altså. Det var en fight, der tog længere siden, jeg havde forventet. Lad os lige få på medkittet. Så har vi altså hans lysvær der. Og det kan man altså også bruge på en sindssygt smart måde, sådan, så man kan skade igennem bills med det. Det skal jeg også prøve at vise jer, men det er ikke helt nemt at gøre, men jeg giver det et forsøg. Så skal vi ellers lige få samlet det her andet healing op. Nice. Og jeg tænker også bare, at vi beholder den her flowberry her, så tager vi bare lige nogle svamp der, fordi det giver altså 5 shield. Men vi mangler faktisk at finde et til Star Wars-rum, fordi droppede det altså ikke derovre. Og det er nemlig en crossbow. Og hvis man rammer ved siden af eller sådan tæt på spillerne, så gør den altså 66 skade som explosive damage, hvilket er ret smart. Så den skal vi helt klart også have fundet. Er vi heldige? Please. Det er vi faktisk. Og Pixel kan bare lige få poppet, fordi det kunne vi ikke til at holde. Og jeg tror også bare, at vi dropper de der ministers, så tager vi altså den der med. Så nu har vi næsten kun Star Wars rummen. Og der holder lige noget Star Wars herop. Det er ikke, hvad den hedder, men jeg ved det fra Star Wars. Så skal vi ellers bare... Nej, den chest. Der var lige ved at launch, men jeg skal altså lige have det sidste med. Der var ikke noget. Så skal vi bare afsted en gang. Ser fedt ud den måde, glideren kommer ind på. Og den anden shotgun, det kunne jeg også godt bruge. Der er jeg, der går rundt her. Der kan vi også lige tage ud. Super. Så er der en derovre. Du må også bare gerne lige forlade stedet. Vi er altså kommet. Så tager vi kortet ned i vaulten med det. Men der er fodtrin. Jeg ved ikke, om det er en spiller, eller hvad det er. Jo, der er det. 132. Okay, sindssygt. Og hvis jeg rammer ved siden af, så gør det altså 66 skade det der. Det ramte jeg ikke, men der ramte jeg ned ved fødderne. Så det er altså virkelig smart, hvis nogen de står bag ved en væg sådan her. Og så står på kanten, så de skyder derned til. Det er altså en meget smart måde at bruge det på. Og hvad har vi så herinde? Please. Helt keeper i guld. Den skal vi så meget have. Og vi skal også lige huske at få at tage noget guld med ud. Lad os lige få snuppet lidt. Og lidt til her. Så lige det sidste. Så har vi altså alt guld med. Så er det bare at løbe ud igen. Hvordan spiller der dernede? Og grib. Har jeg misset? Og grib. Okay, den er altså en lille smule upræcist. Jeg fik ramt. Og så kan vi lightsaber. Så hvis jeg kaster det. Du er ikke der. Du skal ikke løbe væk. Lad være med det. Men jeg tror så bare lige, vi tager dem her ud.
ligner altså en AI. Så farvel med dig. Jeg skal prøve at vise jer det der, hvor man kan tage lysværet, og så skade igennem bills, hvis de har bokset sig ind sådan her. Så kan man altså skade med det her lysværet igennem deres bills, hvilket er sindssygt smart, hvis de er meget low. Så noget andet, som får, når de også har gjort det, at de har fjernet clusters, så de faktisk også fjernet shieldbreaker og grenade. Så de to items, de er altså ikke med i spillet længere. I hvert fald ikke for nu. Lad os lige prøve at tage til Labis herovre, så de kan kigge en gang. Hvis vi er heldige, så kan det være hende, der er en for sent stadig rundt. Hvor en, der er skudt dernede. Lad os se. Det ligner også en AI. Jeg ved ikke, hvorfor der er så mange AIs med, men se der kunne vi se, den skade 66. Jeg fik et kill med den. Og så også en bagpå, der sur. Som er meget sur. Den så meget godt. Så nu kan det. Pas lysværet. Prøv igen. Nice. Ham for 60. Så faldt hun noget død til fall damage. Så det der kunne altså... Jeg kastede lysværet igennem, sådan, så hun blev ramt af det. Det er altså sindssygt smart at bruge lysværet på den måde. Og det skal vi gøre meget mere af, fordi... Altså nemme kældes at få, når de tror, de bare kan sidde og heal. Det kan de ikke, fordi så kommer der lysværet ind. Og banan, det var da fedt, du havde den med til mig. Du har drop mag på, og den skal vi så meget have i stedet for. Så har vi altså 5 skud, jeg kan skyde med. Jeg ved ikke helt, om jeg skal have bixels med, eller de her bananer. Jeg tror, vi tager bixels med. Og havde du så noget spændende herovre, der vi fik? Det tror jeg ikke. Der var ikke så meget. Er det en guld selvfølgelig? Det må vi ikke glemme. Der er en, der løber helt derovre. Kan vi ramme den der? Krig! Det kunne vi ikke. En, der bare tager videre. Hvad med NPC'en her? Er det et spøgelse, der går rundt, eller er det det her det indgang? Okay, super. Jeg får vel så lige hørt hende, så hun kan jeg scanne områder. Fordi så er der hun. Jeg scanner, så kan vi se, hvor de andre spillere er. Hvis der er nogen tæt på. Jeg tænker bare, at vi snupper den her bil her. Så bare på det der sted. Og her er altså også Star Wars ting. Vi kan faktisk skrue den her vej her. Hvis de prøver at tage det op til. Så ud til en løb på parkeringspladsen. Og ind i volden. Okay, jeg siger heller lidt med at stå derinde. 3, 66. Jamen igen. Du er færdig nu. 3. Om for 60. Om for 60. Altså, det er det, jeg siger. Hvis ikke I får lyst op på den der måde der, så ved I helt klart, hvad I skal gøre i jeres næste game, fordi det er så sindssygt sjovt at gøre. Og det virker så godt. Jeg tror, det var her, der var fejl. I hvert fald guld der. Aldrig gå ned på guld. Fordi når man jeg hører de her NPC'er der, så kan man hurtigt få brugt noget guld. Oh, hvor er en, der skød. Dernede. Og krig. Man kan altså også bare skyde uden at charge op. Vi kan også lige prøve at gøre en gang nu. Hvis vi bare skyder, så gør den altså ikke explosive damage, så der skal man ramme. Det er noget sværere. Sådan der. Og så skal der altså også en lille smule mindre. Og hvis jeg åbner mappet og så går ind på quest, så er der altså også gratis Star Wars ting, hvis jeg går herind. Og der kan man altså låse op for de her gratis ting, I kan se over til højre. Hvis man klarer de her quest, I kan se. Der kommer så altså flere og flere af dem. Så det er endnu flere ting, man kan låse op for. Så der er både Chewbacca skin, og så er der altså andre ting. Der er nyen, der skyder. Den må du godt lade være med. Tag den her op. Og grib. Det er 66. Kan du få den der? Det var nok til, du døde. Der kommer en nyen herovre. Altså, hvorfor skal alle herhen? Og det er altså de der AIs der. Som Fortnite, de putter ind i deres spil. Hvilket er en lille smule ærgerligt, at de gør det, fordi så ved man faktisk ikke, om det er en rigtig spil, eller det er en AI. Men jeg håber lidt, de fjerner det i en næste sæson. Og ellers er det jo bare at hoppe ind og at spille ranked. Og hvis I kunne se en video, hvor jeg rammer Unreal, og min vej til Unreal, så husk at give den her video et kæmpe stort like. Det er altså sikker på, at jeg godt kan nå i den her sæson her. Og faktisk så er der kun under 1% af alle, der spiller Fortnite, der er i Unreal. Så det er sindssygt få personer, som kunne ramme det. Det kunne være vanvittigt fedt. Og sned på, der er 10 tilbage. Vi har altså 10 kills. Jeg tror, mit yndlingsvåben i nogle fighter deroppe. Mit yndlingsvåben Star Wars her. Det er helt klart lysfærd, tror jeg, fordi det med, man kan bare kaste igennem bills, det er altså ret sjovt at gøre. Og så mit våben nummer 2, det er den der crossbow der, som gør explosive damage, det er altså også super fed. Og så blaster det nok den, der er dårligst af dem, men skal der være en, der er. Det her, der var fight, men så ud til, det er overstået. Nogle, der fighter dernede, så er der altså lysfærd lige om lidt, de skal gribe. Jeg prøver bare at køre igennem det. Det er våget det her. Ej, ham en lygtpæle. Prøv igen. Gå ud her. Skyder. Ham for 90. Så du få den der. Det var tæt på. Det er en, der er godt kramme. Og så flere, der skyder. Altså ret mange her. En, der sidder dernede. Og det er også perfekt, jeg kan se. Og de scannes. Jeg så også, at jeg kan styrse her. Hvis jeg gør sådan der. Og så. Og så også en tæt på mig. Yep. Han får 92. Stormen kommer altså også nu. Ej, jeg døde med en NPC. Jo, der er stadig 2 personer. Yep. Så en derop. Vi får poppet Big Shield. Cracket. Nice, det var endnu et kill. Så er der en hernede under. Jeg er på vej op nu. Og så? Jeg står klar det hele. Ikke sikkert, du vil herop. Det er godt at poppe Big Shield, men jeg tror ikke, jeg kan få lov til. Kan jeg tage den her op? Den så sindssygt godt. Så går vi ned her. Så kaster vi det her ind. Krig. Og så tilbage igen. Det er så sindssygt OP at gøre. Krig. Vi
perfekt der. Okay, vanvittigt nok. Og så tager vi altså det her bækse der for poppet. Vi skulle poppe den der mini der med den. Jeg vidste ikke kun, der var en, så det er ikke så godt. Ej, hvad er det der, altså? Det er sjovt at gøre. Jeg er så overrasket over det. Det virker så godt, som det gør. Men det gør det, som I kan se. Det der, det var endda sådan to rimelig gode spillere. Og der er bækse her. Hvor mange er der? Der er tre styk. Super. Vi lige får poppet det ene. Vi er også nede på, der kun er tre andre tilbage nu. Det går sindssygt godt. Har vi endnu et bækse? Og jeg føler mig så klar til at gå ind og I'm unwilled. Det skal helt klart prøves. Det er lige nu, der er faktisk i champions, så jeg er meget tæt på. Den bagfra, der skyder. Hvor er det så henne? Kan jeg ikke se nu. Men solen kommer, så vi skal bare afsted. Lige få farmet noget træ, fordi det mangler vi. Det ser også ud til, at der kun er én person, der har medalje. Af dem, der er tilbage. Og én i en bil. 3. 66. Der kan man altså skade igennem. Det er altså ret sejt. Næste zone er det faktisk meget langt væk. Der er stadig tre andre et eller andet sted. Så jeg tror bare, vi tager ind til næste zone. Nok det bedste at gøre. Og en bag den der sten derovre. Lige der. Der er en. Men skal altså bare videre. Og se den derovre. Og grib. Du skal bare have et hoved. Nej, så er der to andre tilbage. Jeg tror altså, vi tager Amalgam med i stedet for at blaste, fordi jeg tror ikke, vi får brug for den. Jeg tænker, de her crossbow og gatekeeper lys, så er det altså nok til at få de sidste ud. Ej, der er en, der sidder og bokser op derop. Det kunne være så fedt at tage derop til, så bare fyre lys for igennem. Men næste zone er altså hernede, så jeg tror bare lige, vi tager op her. Så grib fat, så er det op her. Men de fejler derovre, så skal der lades med den her. Og grib. Jeg gad så godt være tæt på lige nu derovre. Jeg ramte igennem det der lille hul der, som vi kunne se. Og så gjorde den explosive damage. Så det var altså Star Wars-opdateringen. Den er sindssygt fed. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad du synes om den. Glem ikke at give videoen en like, hvis du kunne tænke dig at se, hvordan jeg rammer Unreal, som er det højeste rang i Fortnite, som under 1% har. Og ellers bare sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.